Nej til folk, der tjener mange penge. Nej til et dårligt klima i 2045. Nej til forretningsmænd, der laver profit på kriselandene. Nej til vanvidsbilister, der kører over 130 på cykelstien. Nej til dårlige lønninger. Nej til oversvømmelser. Nej til lavere skatter. Men ja til en akavet jurist kansler. Er vi ude topservice? Parti. For os gælder kun én ting. Sejr, sejr og sejr. Og kom nu, så kig på den stemmeseddel. I stedet for at kigge op på skatteregnen. Vi har et lille problem, vi deler baner med SPD. Der kommer høje skatter. Det er da ufatteligt! Han kunne være ruineret, Olaf Scholz. Er det okay? Günther. Det strammer lidt på økonomien. Jamen, det kan jeg godt forstå. Men når de rammer vores velfærd, så er det et problem. Tak for den her sæson, gutter. Hej med jer. Hjælp lokalsporten til bedre træningsforhold, hver gang du tanker.